Ja, god eftermiddag. Mit navn det er Ryan, og jeg er redaktør og mødeleder her på Cepos. Jeg vil sige, det er godt at se så mange her på Cepos i aften. Vi er glade for interessen, både i Cepos og Lars Tvedes nye bog, Det Kreative Samfund. At være til møde på Cepos, det er lidt ligesom at være ude at flyve. Man må ikke ryge. Man må ikke have sin mobiltelefon tændt. Og toiletterne er nede for enden af gangen. Der er faktisk også nogle ekstra toiletter, lige der, hvor I kom ind ad døren, hvis I så går lige ud der. Man skal huske at slukke sin mobiltelefon, eller tænde den igen, når man forlader flyveren. Alt efter behag. Arrangementet i aften vil foregå sådan, at vi om lidt vil høre Erlend Thorvaldsen, som er seniorredaktør på Gyldendal Business, det vil sige Lars Tvedes forlag, introducerer Lars Tvedes tænkning og forfatterskab for os. Han fortæller lidt om, hvorfor vi alle sammen er så interesserede. Derefter vil Lars Tvede selv holde et oplæg baseret på sin nye bog, Det Kreative Samfund, som gennemgår hovedpointerne og opridser den situation, vi står i for os. Derefter vil der være kortere spørgsmål og svar til Lars Tvede. Altså spørgsmål fra salen til Lars Tvede. Og til sidst vil det så være muligt at fange Lars Tvede uden for scenen, så en øvrig kort bemærkning. Jeg håber, I vil få et godt arrangement. Tak for interessen. Tak. Lars Tvede kontaktede forlaget her, Gyldendal, efter et oplæg, han havde holdt for en noget tid siden. Og han kontaktede først min chef, Lise, som sidder dernede, og bagefter mig via PFA. Ikke fordi jeg skulle på pension, men fordi der var et oplæg, der handlede om trends. Noget, som Lars jo har stor erfaring for, eller med, ikke? Det var noget, der handlede om økonomi, samfund og trends. Efter det møde, der lavede vi en aftale om, at Lars han skulle skrive en bog, hvor han fortæller om, hvorfor nogle imperier forgår, og andre de består. Hvad er det for nogle dynamikker, hvad er det for nogle ting, der sker her? Han leder efter nogle kendetegn, og det er selvfølgelig også det, som han vil komme ind på her bagefter. Jeg hører ikke noget fra Lars i lang tid. Vi laver faktisk en aftale. Jeg hører ikke noget i rigtig lang tid, og kontakter ham efter noget tid, og hvor han så siger, at jamen, han har ikke noget endnu. Det kommer. Jeg tænker, det er fint nok. Og han, der går endnu noget tid, og jeg ringer, vi snakker sammen igen, og han har stadig ikke noget. Efter ret lang tid, så har han et manuskript på 800 sider. Rigtig godt skrevet, rigtig spændende, men selvfølgelig for langt. Vi snakker sammen om, hvordan det kan forkortes, og har en rigtig god dialog omkring det. Jeg antyder forsigtigt, at vi kunne lande nede på omkring de 300 sider. Det kunne vi ikke. Vi lander på en bog på 550 sider. Og 550 sider, det er stadig en ret stor bog. Og det er noget, som vi, for at være ærlige, var nervøse for på forlaget, fordi altså, der er en tendens, der hedder, kort er godt. Der er så mange medier, der er så meget konkurrence derude, ikke, om vores opmærksomhed, at 550 sider virkede som alt for langt. Vi bliver fuldstændig taget på sengen, da bogen udkommer, fordi den bliver til en kæmpe succes. Den er udsolgt efter en uge, hvilket er usædvanligt, og det er også rigtig flot. Bogen bliver anmeldt i stort set hvert eneste dagblad. TV er interesseret. Der er en masse opmærksomhed om den. Lars, jeg vil sige, at det er en usædvanligt god og velskrevet bog, du har lavet. Vi er meget glade og meget stolte over at være forlag til din bog.
Med de her ord, Lars, velkommen. Mange tak. Jeg vil starte med en undskyldning, fordi jeg er klædt på som en bankmand med mørkt jakkesæt og sorte sko. Jeg mødte en gang en italiener, som sagde til mig, at der er kun to slags mennesker, som har sorte sko til et jakkesæt. Det er folk, der lige kom ned fra bjergene, og så er det bankmænd. Og jeg er faktisk ikke bankmand, selvom jeg har været i den branche engang. Og jeg havde faktisk korporatbukser med på turen her, men så da vi var i Security Tech, og jeg skulle stå sådan der, så var de lige ved at falde af. Og så tænkte jeg, at jeg tager dem ikke på her i dag, fordi det, altså, vi bliver filmet og sager, så jeg vil ikke tage unødige risici. Så jeg har livrem og bælte på. Lige en kommentar til, hvad Erlend sagde om bogens længde. Er det jo rigtigt? Altså, når man skriver nogle gange, så skriver man bare, hvad man har på hjertet, og så bagefter, så må man tænke på, om det er læsbart og kort til og sådan noget. Men det var faktisk en stor fornøjelse at arbejde med Gyldendal, og det de gjorde, de var, efter jeg havde taget det fra, jeg synes skulle ud, så fjernede de lidt mere. Det var mest, når jeg havde for meget dokumentation for mine pointer, så sagde de, på et eller andet tidspunkt, så accepterer folk dit argument, så går vi videre. Og så fjernede de nogle af eksempler, det synes jeg var rigtig godt. Og de fjernede kun et kapitel, og det var et kapitel, som handlede om postmoderne filosofi, hvor jeg rakkede dem postmoderne filosofer en lille smule ned. Og det røg helt ud, og det er til salg. Så hvis der er nogen 49,5 per eksemplar, så vil jeg gerne sælge sådan et løsrevet kapitel. Nå, jeg vil gerne fortælle lidt om baggrunden for, hvorfor jeg skrev den her bog. For det er jo ikke noget, jeg lever ikke af at skrive bøger. Da jeg havde de der to samtaler, først med Lisa og så bagefter med Erlend. Første gang, da jeg snakkede med Lisa om det, det kom faktisk en lille smule anderledes, end det blev lanceret. Fordi jeg holdt et tale på Vækstfonden, og så kom Lisa til mig og spurgte, om jeg ville skrive en bog. Og på det tidspunkt havde jeg sindssygt travlt med alle mulige ting. Så ville jeg i princippet gerne skrive en bog for, hvad jeg mener er et super anerkendt forlag. Men jeg havde ikke rigtig tid, og så kom vi fra det. Og så da jeg havde en snak med Erlend, så havde jeg mere tid. Og så tænkte jeg lidt på, er der et tema her? Og jeg har nogle grunde til, at jeg synes, det var interessant at skrive den bog. For det første så, vi har jo alle sammen lært historie i skolen, og sikkert mange af os har læst om historie senere osv. Så alle ved jo noget om historie. Og det, der slår mange mennesker, det er jo selvfølgelig, at der er imperier og civilisationer kommer, men de går også igen. Og på et tidspunkt gik jeg ind på Wikipedia, og så prøvede jeg at slå op, hvor mange imperier de lister der. Det er så 200 imperier. De er alle sammen væk. Hver et er forsvundet. Og den måde, man får det forklaret i folkeskolen, der tager man jo kun en lille bitte smule af historien ud, men det er jo så noget med, at så var der en konge, der blev skør, og så blev der nogen, der blev angrebet osv. Så det er ligesom fortælling om enkelte fænomener, men når alle 200 imperier er gået ned, så kan man jo have en formodning om, at der er et eller andet indbygget i imperier, som gør, at de slår sig selv ihjel. Altså det er så en formodning om. Så et andet motiv, det er en tanke, som langsomt har meldt sig ind i min hjerte, i min hjerne. Og det er noget med vestlig kreativitet, som er specielt. For godt 10 år siden, der sad jeg og redigerede en ny udgave af en bog, jeg havde skrevet, som hed Business Cycles. Og i den bog, det er ligesom økonomisk teorihistorie i virkeligheden, fortalt som en slags røverhistorie, men der havde jeg så i kildefortegnelsen, så havde jeg alle de kendteste og vigtigste økonomer, jeg kunne komme i tanke om, som jeg havde haft med i bogen der. Og så sidder jeg der klokken 3 om morgenen og laver den her kildefortegnelse. Og dem af jer, som ikke har prøvet at lave kildefortegnelser til en stor bog, jeg kan sige, at det er værre end tandlæge. Det er helt forfærdeligt. Men jeg sad der, og så pludselig så slog det mig, at de er alle sammen fra Vesten. Alle de her økonomer, de er fra Vesten. Der var ikke nogen fra Korea og Japan osv. Og så tænkte jeg, måske er vi i en form for osteklokke her, så hvis en japaner skulle skrive en bog om konjunkturcykler, så ville vedkommende have en masse asiatiske økonomer osv. Så jeg dykkede lidt ind på internettet og kiggede efter, hvem er de vigtigste økonomer i verden for forskellige kilder. Jeg kunne ikke se noget, der sådan ændrede min konklusion, at de ser som om de er vestlige. Nå. Så i 2001, der flyttede jeg med min familie op til Verbier, og vi tog for første gang og eneste gang i mit liv, så prøvede jeg at tage et år, hvor jeg ikke lavede noget. Det var kun et halvt år, så startede jeg 2 firmaer, men i det halve år, der besluttede jeg mig til, at jeg ville have en musiksamling, som var virkelig god. Så jeg begyndte at købe alt muligt musik og bøger om musik osv. Så jazz og blues og rock og hvad det nu hedder alt sammen.
Og ja, det hobede sig op, og så kom jeg til at tænke på, at det er stort set alt sammen fra Vesten. Nogle gange er der noget med noget sitar eller sådan noget, men det er så vestlige folk, der laver det alligevel mest. Og så i 2003, så kom på min Amazon.com-konto, der kom en anbefaling, boganbefaling, en bog, jeg kommer til at referere til senere, som hed Human Achievement, som handlede om menneskelig kreativ præstation gennem alle tider. Og der var også nogle helt forbløffende konklusioner om Vestens specielle rolle. Så der var mit tema for en bog, synes jeg. Det er kombinationen af, hvorfor civilisationer dør, og så hvordan kreativitet opstår. Og hvis jeg skal tage lidt forskud på min konklusion, så vil jeg sige, at vores civilisation er fuldstændig anderledes end alle andre civilisationer, der eksisterede dermed, at vi er ekstremt kreative. Og det er vigtigt for os, at vi forstår, hvorfor og hvordan vi bliver så kreative, fordi hvis man ikke forstår ens core kompetence, så kan man komme til at miste den ved et uheld. Og det, jeg er bange for, det er, at vestlig civilisation kan komme til at begå selvmord ved et uheld, fordi vi har bygget det op, fordi at vi er så kreative, og så kommer vi til at sætte så mange hæmskoer for vores egen kreativitet, at den stopper igen. Nu er der mange teorier, andre end det, jeg lige har sagt, om hvorfor civilisationer går ned. Der er en bog, som er utrolig populær, som har solgt millioner af kopier, som hedder Guns, Germs and Steel, som er skrevet af Jared Diamond, hvor han starter med at sige, at Vesten kom foran, fordi at de havde de rigtige planter og de rigtige dyr. Og den læser jeg, den er gjort. Jeg tror, den er større end min, og den har solgt. Og den har solgt mange eksemplarer. There you go. Men den er forkert. Hans tese er forkert efter min opfattelse. Hvorfor jeg så også burde kunne sælge mig. Fordi hvis man siger, at Vesten havde de rigtige planter og dyr, det faktisk det strækker sig så helt ind gennem Østeuropa også. Og mange østeuropæiske lande har været ulande indtil for nylig. Nogle af dem er det vel nærmest stadigvæk. Og helt ind i Asien og så videre. Men der er også, når man kigger tilbage i historien, så har vi jo skiftet til at være rige. Og i år 1000 var formodentlig folk i Europa og i Vesteuropa, de var fattigere end afrikanere. De var fattigere eller på niveau med indianer på de nordamerikanske stepper. De var formodentlig fattigere end asiatere. På et tidspunkt var Kina foran og så videre. Hvis man så i stedet for siger, at det vigtigste det er, hvordan vi laver transaktioner med hinanden og skaber kreativitet, så bliver det meget, meget lettere at forklare, hvordan civilisationer er blomstret op, og hvordan de senere er gået ned. Og jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt eksempel, som man kan se fra satellit om natten, som man kan se på nogle NASA-billeder. Og det drejer sig om land, som det var et land i 1946-47 blev det splittet, og så blev det til to lande, og de fulgte to forskellige veje. Det ene havde et topstyret system, som ikke fordrede kreativitet, og det andet havde et åbent markedssystem og troede på international frihandel osv. Det er selvfølgelig Korea at snakke om, og her er hvordan de to lande i dag ser ud om natten. Og økonomer de bruger lysintensitet til at måle bruttonationalproduktudvikling i lande, hvor man ikke tror på statistikkerne. Og de sidste 20 år er Nordkorea blevet mørkere og mørkere, og Sydkorea er blevet lysere og lysere. Og man estimerer i dag, at de er cirka 20 gange så rige i Sydkorea som i Nordkorea. Det er så sket på 2,5 generation. Og det er så hurtigt, effekten kan slås igennem, hvis man har en kreativ eller en ikke-kreativ styreform. Nå, men jeg har snakket om, at Vesten er kreativ. Jeg synes, vi skal begynde at sætte lidt tal på. Jeg vil starte med noget, som er måske lidt tilfældigt og anekdotisk, kan man sige. Men jeg gik bare ind og tjekkede, hvad jeg synes er nogle gode kriterier for kreativitet. For eksempel, de mest populære bøger solgt i hele verden nogensinde, der fandt jeg 97%, de kom fra Vesten. Og det er bøger, som har solgt over 50 millioner eksemplarer. Jeg skal lige sige, at jeg tog ikke den lille røde med, fordi den blev omdelt, uanset om folk ville betale. Og jeg har også ignoreret telefonbøger, specielt de kinesiske. Af de dyreste kunstværker, der er solgt nogensinde, er 96% fra Vesten. De mest indbringende film, af de 50 mest indbringende film, er 100% fra Vesten. Nobelpriser har Vesten taget 92%, 94% fra de eksakte videnskaber. Vi bor i et lille land, der er 5 millioner indbyggere. Vi har taget flere Nobelpriser end Kina. Schweiz, hvor jeg bor, har taget flere Nobelpriser end Kina og Japan tilsammen. Så tog jeg restauranter med. Jeg synes, godt håndværk er også
også ypperlig kreativitet, og jeg er i øvrigt gået i gang med en bog, som handler om håndværk, som hedder Kloge Hænder. Jeg har ikke læst bogen endnu, men temaet om, at godt håndværk er en vigtig form for kreativitet, er jeg fuldstændig enig i. Jeg har kigget på de førende luksusmærker, og grunden til, at jeg nævner luksusmærker, er, at det er faktisk det bedste håndværk. Det er luksus. Og de førende 150 luksusmærker er alle sammen vestlige, målt på salg og indtjening. De højst rangerede universiteter og de største biotekfirmaer. Det var de indikatorer, jeg synes var meget indikative. Der er også nogen, der gør det på andre måder. Der er noget, der hedder Global Innovation Index. Det er et mål for kreativ produktion primært, hvor mange patenter, der bliver udtaget osv. Ud af top 20 nationer er de 17 vestlige. Dem, der ikke er, det er så Hong Kong, Singapore og Sydkorea, hvor Hong Kong og Singapore i øvrigt er tidligere vestlige eller engelske kolonier. Og så er der en, der hedder Global Creativity. Den fokuserer ikke så meget på kreativ produktion, men mere på kreativt miljø. Og der er også noget med, hvor tolerant man er over for bøsser og lesbiske, og hvor meget blanding af forskellige etniske baggrunde der er. Men igen der kommer så 17 ud af top 20, de er vestlige. Så tilbage til den der bog, jeg sagde, der blev anbefalet til mig på Amazon. Den hed Human Accomplishment, og den var skrevet af Charles Murray, men han skrev bogen, som i øvrigt er enormt kedelig, fordi det er en lang statistisk udredning, men den er enormt vigtig, synes jeg, fordi det var rigtig godt tænkt. Det de gjorde, det var, de læste en hel række, 163 faktisk, internationale opslagsværker, ligesom leksika. Nogle af dem var emnespecifikke, og nogle af dem var generelle. Og de tog de mest solgte leksika i hele verden, og det vil sige både fra Indien og Asien og Sydamerika osv. Og så målte de bare inden for hver kategori, hvilke personer bliver nævnt, for eksempel inden for matematik, og hvor meget bliver der skrevet om dem. Og så sagde de, hvis en person skal nævnes i halvdelen af de relevante opslagsværker, for at vi kan sige, det er en vigtig person. Det kom så frem til 4.002 personer, som var nævnt i de her opslagsværker. Og så begyndte de at lave en masse landkort, hvor de plottede ind for forskellige tidsintervaller helt tilbage til for 3.000 år siden, eller knap 3.000 år siden, og så plottede de bare ind, hvor de vigtigste, det de kalder human accomplishment, skete. Og det er sådan nogle europæiske kort, men de gjorde det for hele verden. Og så når de lavede talbehandling, så kom de frem med alle mulige statistikker, og det her det er en, jeg vil bruge en del af min slides her, men den viser new accomplishments, altså ny innovation gennem tiderne så langt tilbage, som de kunne komme. Og det slutter her for knap 3.000 år siden, og grunden til, at der ikke er nogen før det er selvfølgelig, der var nogen, der opfandt ild og hjulet osv., men man ved ikke hvem. Og når man ikke ved hvem, så sætter man ikke på. Men det er også lige meget, fordi det, der blev gjort før da, er under en tusinddel promille eller sådan noget af den samlede innovation, der er sket i verden. Så det vil kun flytte lidt på nogle decimaler, hvis vi vidste, hvem der havde opfundet ilden og hjulet og de aller tidligste ting. Men her kommer så tallet. 97% af det var vestlig. Og så der er også nogen, der sikkert vil spørge, hvad er egentlig vestlig? Vestlig, det er Vesteuropa, og så de lande, der bliver befolket af vesteuropæere. Så det er også USA, det er Canada, det er Australien, det er New Zealand. Og man kan argumentere for, at for eksempel Chile, Argentina og et par andre sydamerikanske lande er relativt vestlige. Det er Vesteuropa. Så kan man så sige, jamen prøv lige at høre. Det kan ikke passe, fordi kineserne opfandt spaghetti, og de lavede alle mulige ting, som for eksempel den kinesiske mur, som stadigvæk den dag i dag er det største bygningsværk, der nogensinde er lavet. Så de var virkelig kreative, og det er rigtigt. De var mere kreative end os i Vesten engang. De var langt mere avancerede, de var også mere velhavende. Og det stod på i lang tid. I 1403-1408, der lavede de et leksikon på 11.000 bind, som hvis man sætter op på en bogreol, ville fylde 23 meter. Og indtil 2007 var det største leksikon, der nogensinde havde været lavet. 2007 blev det overgået af Wikipedia. Og så det der med deres ekspeditioner. De lavede nogle helt fantastiske ekspeditioner. Det her det er et maleri, hvor man prøver at rekonstruere, hvordan deres ekspeditionsflåder så ud. Så det foregik omkring 60 år før Columbus tog afsted fra Spanien for at opdage Amerika. Og jeg har plottet ind her, for at få proportionerne, hvordan Columbus' skibe ville se ud, hvis de var i den her flåde.
De var omkring en tiendedel størrelse af de kinesiske flagskibe, som altså sejlede ud omkring 60 år tidligere. Og igen for at se på proportionerne, så havde kineserne 300 skibe og 30.000 mand på deres ekspeditioner. Columbus havde 87 mand i tre små både på sin første ekspedition. Den anden, som var den største, var 17 skibe og 1.000 mand. Så helt klart, kineserne var foran. Og jeg plottede ind her for lige at vise Columbus på den anden ekspedition, da det var størst, de her 17 skibe, hvordan de ville tage sig ud i den her sammenhæng. Så Kina havde en meget lang gylden periode, og hvis man var dukket ned fra en fjern planet her omkring og så havde gættet på, hvem der ville komme til at dominere hele verden, så var ingen tvivl. Det havde været kineserne, no doubt. Men de sandede til. De blev mere og mere formaliseret. Det fineste job, man kunne få, var at blive mandarin, som arbejdede for staten, og man skulle lære en hel masse ting udenad. Og i år 1500, så havde de en edderflink kejser, måske den flinkeste, de nogensinde havde. Og han forbød havsejlads, og man ved ikke rigtig hvorfor, men det kan meget vel være, fordi han synes, de havde lavet det perfekte samfund. Og når man har lavet det perfekte samfund, så må man jo lukke af, så det ikke bliver lavet om. Og så blev folk ved med at sejle ud på havet, og så forbød han, at man måtte have mere end 2 master på en båd, og til sidst så endte det med, at en af hans efterfølgere, de gjorde det forbudt at bo ved kysten på en 1000 km lang kyststribe. Og så gik lyset ud. Og i 1980 var kinesere fattigere end folk i Somalia. Og det er helt utroligt. Det ville man aldrig have gættet på, hvis man havde kommet der 1000 år senere. Der var en periode, hvor cirka godt en tredjedel af verdens befolkning boede i det kinesiske imperie, og en tredjedel boede i det romerske imperie. Mange historikere mener, at de to imperier aldrig nogensinde kendte til hinandens eksistens. Men det romerske imperie, det var jo også meget flot og imponerende. Og det startede jo med et oprør, hvor plebejerne de så satte nogle folk ud for at studere, hvordan grækerne havde arrangeret sig, altså Athens samfundsform. Man ved ikke, om de tog til Grækenland eller om de tog til græske byer på den italienske halvø. Men de prøvede at modellere det efter Athen. Men det endte med at komme til at ligne Sparta i stedet for. Det blev et meget topstyret samfund. De havde brandbeskatning, de lavede stavnsbinding. Stavnsbinding, fordi folk stak af fra markerne og fra provinserne og prøvede at søge ind til byerne. Fordi de blev beskattet så hårdt, så de ville væk derfra, hvor skatterne blev opkrævet, og så ville de hen, hvor de blev brugt i stedet for. Og det meste af produktionen blev lavet af slaver. Stort set hele deres hær var slaver, og de havde der også elementer af spartansk filosofi. Så det romerske imperium det kollapsede, og da germanerne og Alarik og så videre, de drog ned gennem den italienske halvø, mødte de stort set ingen modstand. Og de erobrede områder, hvor de var 1-20, altså der var 20 gange så mange romere som dem, der invaderede, de mødte meget lidt modstand, fordi folk havde opgivet projektet The Roman Empire. Så er der islam, og islam var også på i lang tid enormt avanceret. Faktisk har Bagdad, efter mange historikers mening, været den mest avancerede by i verden i en periode. Og de kontrollerede jo det meste af Spanien, en del af Provence. De byggede lavede et helt fantastisk bibliotek i Cordoba, som havde 400.000 bind. Og man mener, der var flere bøger og skriftruller i det bibliotek end i hele resten af Europa tilsammen. Men de havde 2 forskellige religionsopfattelser, og den første mindede egentlig om kristendom i dag. Den anden fik dominans på grund af en filosof, der hed Al-Ash'ari, og han mente, at Gud styrer alting hele tiden i realtid. Og det vil sige, at hvis et æble falder ned fra et træ, så er det Gud, der styrer det. Og konsekvensen af det er, så kan der ikke være naturlov, fordi Gud kan jo gøre med det, hvad Gud vil. Og derfor så begyndte de så at sige, så må man heller ikke studere videnskab og heller ikke filosofi, for det hele er jo sagt og gjort allerede. Så det var også ligesom ideen om, det er jo perfekt allerede alt sammen. Så i 885 lavede de et forbud mod at læse bøger om filosofi. Så brændte de i 1976 biblioteket i Cordoba. Og så gik lyset faktisk ud. Det tog en del generationer, men langsomt så stoppede hele innovationen i islam. Og så i 1515, så kom Sultan Selim og forbød bogtrykkeri. Og for at sætte det i perspektiv, det var deromkring, hvor Newton var en stor helt i England, og hvor videnskaben blomstrede i Europa. Og så er der Europas middelalder.
Og jeg har tidligere i mit liv synes, at det var den mindst interessante del af historien, for det var jo bare sådan noget med pest og kolera og heksebrændinger og sådan noget, og en forfærdelig tid. Men det, jeg har forstået ved at læse forskellige bøger, og så jeg får sat tal på ved at kigge på Charles Murrays undersøgelse, som i øvrigt, jeg kan ikke huske, om jeg sagde, der var 50 mennesker på det her projekt i en lang årrække. Det var et kæmpe projekt. Det var, at i middelalderen, der blev vi kreative. Der blev vi virkelig, virkelig kreative. Og derfor så er det det blev en helt afgørende del for opgave for mig, da jeg skrev den her bog, at finde ud af, hvorfor. Og jeg begyndte så at læse alle mulige bøger for at finde op, hvilke teorier der var om det. Jeg har allerede talt om guns, germs and steel, som jeg ikke tror på overhovedet. Men der var folk, der havde andre teorier om, hvorfor. En af dem, som jeg fandt fascinerende, det er en, der hedder Carol Quigley. Det er Bill Clintons yndlingsøkonom. Han har citeret ham mange gange også ved sin tiltrædelsestale som præsident. Og jeg beskriver hans teori sådan forsimplet i min bog, og det her, det, nu illustrerer den også forsimplet. Han siger, at en civilisation starter, når nogle mennesker blander sig, og så tilsammen får nogle nye idéer. Og så kommer der vækst, og så bliver det overinstitutionaliseret, siger han. Og det vil sige, at man bygger civilisationen, men så bygger man den for meget. Så der kommer for mange regler og komplikationer og særrettigheder osv. Og så sander det til, kommer i krise. Og så løsner man op igen nogle gange, ligesom når man løsner slipset. Og så kan man lidt igen, så kan man trække vejret, og så kører det. Og så er den gal igen. Og så løsner man op. Jeg skal nok holde op med det her om lidt. Og så er den gal igen. Og så den kører den frem og tilbage. Og man kan egentlig også tænke på Vesteuropa på den måde, fordi i 70'erne, mener jeg, der var vi virkelig sandet til os. Men så løsnede vi jo op, og der var med hyl og skrig osv., men det gjorde vi, og fik marginalskatterne ned og ting og sager. Nå, der var en mere der. Krise. Så på et tidspunkt, når der er krise, som for eksempel i 1930'erne, hvor der var stor økonomisk krise, så er der nogen, der siger, jamen det er fordi, at det slet ikke virker det her, det er vores civilisation er forfærdelig, og vi har en topstyret ideologi, det er jo ikke lige de ord, man bruger, som hedder præstevælde, eller fascisme, eller kommunisme, eller sådan noget. Og det er ofte meget imponerende i starten, fordi når man har en topstyret ideologi, så kan man mobilisere alle i hele samfundet om en enkelt opgave, som typisk er krig i øvrigt, men altså det kan også være en anden opgave. Og Hitler, han fik jo for eksempel sin grandeur, da han kørte under triumfbuen i Paris. Problemet er, at man har sat folket, at man har dræbt folkets kreativitet. Kreativiteten og virkelysten går i stå, og af den ene eller den anden årsag, så ender det i kollaps. Og så kan det være, at man starter forfra. Nu vil jeg vise jer nogle landkort, og jeg vil relatere de landkort til forskellige teorier om, hvorfor netop Vesteuropa blev så kreativ. Det her landkort, det viser, hvor der er udtaget patenter. I Vesteuropa, så jo mørkere det er, jo flere patenter der er blevet udtaget. Så en af de teorier, jeg har fundet, som er anderledes end Jared Diamonds, det er, at handel har været meget vigtig. Og det tror jeg på, fordi hvis jeg sidder og kigger på satellitbilleder fra NASA over hele verden, så kan jeg se, at der er flest penge, hvor der er havne og floder generelt. Så det med, at vi handler med hinanden, skaber tydeligvis velstand og kreativitet. Og Europa har Vesteuropa har nogle rigtig gode floder, fordi de fryser ikke til om vinteren, de tør ikke ud om sommeren, de flyder ikke ret meget over deres bredde. De har ikke nogen store vandfald, så man kan sejle helt ud i havet. Og hvis man kigger på det her, så kan man se, at der er sådan et rimelig godt sammenfald mellem, hvor der bliver udtaget flest patenter i dag, og så hvor de her store floder går. Og jeg burde i øvrigt have indtegnet teksten også. Så der er noget der. Vand og samhandel. Altså ikke vand til at vande markerne, og ikke vand som en drikkevandsressource osv., men vand som en metode til at lave samhandel er vigtig. Jeg skal lige sige, for eksempel Singapore, som er jo en sådan superstate, de importerer deres drikkevand. De har ingen ressourcer, men de handler. Så er der selvfølgelig en afledt hypotese, det er, at hvis det er handel og samvær, som har gjort nogen rige, så er de sikkert mest individualistiske der. Og så det prøver jeg så at kigge på, om der er en korrelation mellem, hvor floderne går, og så hvor folk er individualistiske. Og det er taget fra World Value Service.
Og det viser så, at der er en vis korrelation igen. Så det er sådan, bekræfter jeg nogle gange tesen. Så tog jeg også pas på noget andet. Det er angelsaksisk kultur. På et tidspunkt, der var jeg gav et interview til en journalist, og så fik jeg den til korrektur, og så havde jeg sagt talt om angelsaksere. Og så havde hun sat ind i parentes englændere. Om det almindelige, man mener, at angelsaksere og englænder. Anglerne var faktisk danskere, og sakserne var tyskere. Så angelsakserne, de kom så til at dominere England, men udgjorde formodentlig aldrig over 20% af den engelske befolkning. Så jeg vil fortælle lidt hvad der skete med angelsaksere. Så de drog efter omkring 470 forlod Rom romerne England. Det kunne simpelthen ikke betale sig for dem at være det, så de forlod det bare. Og så kom der en hel masse borgerkrig mellem den lokale befolkning, som i øvrigt var baskere. De var vandret op fra Spanien lige efter sidste istid. Der kunne man gå derop, fordi vandstanden var 130 meter lavere. Der var så masser af borgerkrig, og så nogen mener, at de tilkaldte angelsaksere, ligesom tilkalder rockere til at holde styr, når der er et rockkoncert. Så kom de her tyske og danske rockere til at holde styr på samfundet. Der er ikke særlig god dokumentation for, om det virkelig var sådan, der skete, men de kom i hvert fald til at dominere en meget stor del af England. Og nogle af dem, danskere og måske nordmænd, tog til Normandiet. Og så tog de i 1066, så tog de derfra over til England. Og nu vil jeg lige lave en lille sidebemærkning. Det har noget at gøre med kultur, og hvor lange tråde kultur trækker. Fordi det her det er så et kort over England i 878, og der havde man så Danelaw her, og så havde man sakserne domineret det her område. Og så havde man Irland, Skotland og Wales, det var keltisk, som i virkeligheden er baskisk. Og jeg kom bare til at se tilfældigt et kort i The Economist, som viste, hvordan de stemte i 2010 ved det sidste valg. Og man kan se, at folk overvejende stemmer Tory i det angelsaksiske område, og de overvejende stemmer Lib Dem eller Labour i det keltiske område. Så det der kulturforskel er stået på gennem meget lang tid. Og der er en fantastisk bog, som er skrevet af en amerikaner, som hedder Black Rednecks, White Liberals, hvor han beskriver, hvordan folk tog videre til USA, og angelsakserne tog til nordstaterne, og kelterne tog til sydstaterne. Og før det skete, der kaldte man dem her rednecks, fordi de gik rundt med røde halsterklæder. Og de skabte så redneck-kultur nede i sydstaterne. Og ligesom de havde slået her i århundreder, så slås de en gang til at lave en borgerkrig i USA. Så jeg siger egentlig bare det for at sige, at kultur trækker lange tråde, og det kan gøre det i århundreder eller årtusinder. I dag kan man lave genetiske analyser af, om folk er angelsaksere, fordi angelsaksere har typisk en DNA-mutation, som man let kan teste for. Og den viser så, det viser angelsaksere bor her. Og der har så været en enklave her, som er kommet lidt ud til siden. Så det er sådan det mest koncentrerede angelsaksiske område. Og der er sådan en rimelig pæn korrelation mellem det, og så hvor der er mest innovation i dag. Så der er noget med angelsaksisk kultur, der er vigtigt. Og da jeg skrev bogen, så var jeg kommet frem til det, og så tænkte jeg, okay, nu har jeg sådan brudstykker af historien, og lad os se at komme videre, og jeg skal også have den her bog færdig, og Erland blev ved med at sende e-mail, som jeg ikke havde noget, og så videre. Og så kom jeg tilfældigvis til at kigge på gamle kort fra middelalderen, og så fandt jeg ud af, at der er en helt anden ting, som er meget vigtigere. Jeg skal lige sige, at når jeg snakker om patenter udtaget i dag, man skal også kigge på, hvor Charles Murray og hans forskerhold fandt mest innovation tidligere. Og det er nogenlunde det samme område, men det går så også ned i Norditalien. Så vi har her igen grafen over innovation. Og en ting, jeg fandt, og i de historier, jeg allerede har fortalt, det er, at der er jo altid nogen, der prøver på at slå kreativiteten ihjel. Så hvis man tror på, at civilisationer mest slår sig selv ihjel, så kan man finde forklaringerne meget let. Og for bare nogle få eksempler ud af mange på, hvordan man prøver at slå kreativiteten ihjel i middelalderen, så har jeg her den spanske inkvisition i 1478, hvor mange så forlod Spanien og tog op til Nordeuropa. I 1497 havde de forfængelighedens bål, The Bonfire of the Vanities i Firenze, efter Medici-familien, som var meget kreativ og åben,
kom sådan en forfærdelig munk og indsamlede alle smykker og spejle og kosmetik og bøger osv. og brændte dem i nogle store bål. Vi kender historien om Galileo, som ikke var 100% sikker på, at jorden var verdens centrum. Og så blev han så sendt ned til nogle inspektionsbesøg, nogle torturkammer, og så kommer det mere i tvivl. Så der har været masser af forsøg på at dræbe kreativiteten i Europa. Men se nu, hvad der skete med landkortene i Europa. Her er det i år 1000, år 1100. Vi kan se, at pilen flytter sig her. Her er vi begyndt at blive langt mere kreative. 1200-1300. Nu begynder en del af Europa at blive meget decentralt. Det begynder at splitte op i en masse ministater. Men det konsolideres i Spanien, det konsolideres i Frankrig, og det begynder også at konsolideres mere i Østeuropa. Så fortsætter det. På et tidspunkt bestod Europa 5.000 ministater, ligesom Liechtenstein og Andorra osv. Nu er det fuldstændig splittet op. Og så har jeg tegnet ind her en decentrale kerne i år 1500, som er så Tyskland, Holland, Schweiz og Norditalien. Går vi videre. År 1700 ser det sådan her ud. År 1800 er Tyskland totalt decentralt. Der er så Italien begyndt at blive koncentreret. Og der er så National Bureau of Economic Research i USA. De har lavet en omfattende undersøgelse af, hvad der skete mellem alle de der ministater. Og en af deres konklusioner, synes jeg, jeg vil citere, den siger, målinger af hastigheden af byers vækst i Vesteuropa fra 1000 til 1800 viser, at enevældige monarker hæmmede væksten i handel og industri. En region regeret af en totalitær prins oplevede sin samlede bybefolkning skrumpe med 100.000 indbyggere per århundrede i forhold til en region uden totalitær regering. Det kan forklares ved højere beskatning. Jeg tror også, det kan forklares med, at folk ikke kan lide at blive tyranniseret. Men det interessante er, at man stemte med fødderne. Man vandrede bare til den næste ministat, hvis man ikke rigtig synes, at man havde frihed. Og det var ikke så langt, man behøvede at gå. Det er et udsnit af Tyskland i 1789. Og der var altså ikke særlig langt at gå fra den ene ministat til den anden. Og nu sagde jeg tidligere, at jeg bor i Schweiz. Siden jeg var 16 år, har jeg boet 20 år i Danmark, 20 år i Schweiz. Så jeg har en masse sammenligningsgrundlag, og nu ved I, hvor gammel jeg er. Men jeg kan stadigvæk stå op med min stok her. Men Schweiz er det mest middelalderlige nation i Europa i dag. Schweiz har ingen gode floder og kyster. Jeg opfatter ikke Schweizs befolkning som specielt kreativ. Jeg mener ikke, at schweizere har så kreativ kultur, som danskere har. Men de har bibeholdt en middelalderlig struktur. Det her, det er et kort over Schweiz. Jeg bor i Kanton Zug, som man kan køre rundt om på cykel før frokost, uden problemer. Zug er meget selvstyrende, det er de alle sammen. De har deres egen politistyrke, de har deres egen skatteprocenter, de har deres egen skattepolitik, helt forskellige skattepolitik. De afgør de fleste ting ved afstemninger. Vil gerne have en svømmehal, så skal skatten så så meget op. Næh. Og så videre. Så alting det bliver afgjort sådan lokalt, og centralregeringen står for 11% af landets økonomi. Resten det er i kantonerne og så i nærsamfundene. Og de nærsamfundene og samfundene opkræver en betydelig del af skatten selv. Og den gennemsnitlige størrelse er det er 2.300 mennesker. Altså små mini samfund, som bestemmer, hvordan de vil bruge pengene, og som opkræver de penge, de har besluttet sig til at bruge. Og det fungerer ret godt, og jeg tror, at grunden til, at Schweiz ikke er et fattigt samfund, ligesom Albanien, på grund af deres håbløse beliggenhed, det er, at de aldrig kan slippe på den her middelalderlige struktur. Og det, hvis jeg går tilbage til det, jeg sagde med, at bålet i Firenze og den spanske inkvisition og forbud mod at sejle og forbud mod at trykke bøger osv. Der er altid nogle mørke mænd, men hvis man kan slippe væk fra dem, så bliver man reddet. Og det var det, der skete i Vesteuropa. Man kunne altid slippe væk, og derfor blev det ikke stoppet. Og derfor har vi været kreative nu i 600 år. Så tilbage til landkort. Lad os lige tage det en gang til. Det er den kreative kerne, som jeg bare har tegnet ind, og ved siden af er der Charles Murrays kreative kerne længere tilbage i tiden. Så har vi den decentrale kerne i år 1500, der er virkelig temmelig godt overlap mellem det og hvor kreativiteten er sket. Og den decentrale kerne i år 1800, næsten endnu bedre, men der er Norditalien så ikke med.
Så det drejer sig om spontan kreativitet. Der var ikke nogen dokumenter fra middelalderen, hvor der er en eller anden departementschef eller regeringschef, som siger, lad os gøre Vesteuropa til verdens mest kreative og innovative område. Det interesserede dem overhovedet ikke. Det skete spontant. Så spørgsmålet er, hvordan opstår spontan kreativitet? Og jeg mener, en af de ting, der skal til, det er små enheder. En kreativ enhed er lille. Hvis vi som en gruppe, os her, 150 mennesker, godt og velkommen, som er her i lokalet, skulle løse en opgave, så ville vi være rigtig dårlige til det. Og hvis jeg skulle få os til at løse den opgave, så ville jeg dele os op i hold af tre personer, for eksempel, og så få hver input for hver lille hold. Og jeg er sikker på, at gennemsnitligt ville hver hold af tre personer være mere kreativ end hele gruppen samlet i plenum. Så en kreativ enhed er lille. Meget ofte er det kun én person. Så det næste er konkurrence. Så der var intens konkurrence mellem alle de her ministater. Og det er jo så også det, man har i en markedsøkonomi i det private erhvervsliv, man har konkurrence. Og jeg snakker med nogle mennesker, som siger, når man snakker for eksempel om sygesikring, så siger de, jamen du vil jo ikke have, at folk, der leverer sygesikring, de har et profitmotiv. Tænk, hvis de kun tænker på penge. Og mit svar på det er, ja, hvad med biler? Altså når jeg køber en bil, så er det faktisk leveret af nogen, som kun tænker på penge. De har et profitmotiv. Og de lavede jo også biler i Østtyskland, de hed Trabanter, og de havde ikke noget profitmotiv, men de havde heller en konkurrence. Og konkurrence er vigtigt, og hvis man har konkurrence, så kan man også have profitmotiv. Det skal være let at samarbejde. Tænk på floderne og kysterne osv. Det gør det let at samarbejde. EU er skabt for at gøre det let at samarbejde. Frihandel er vigtigt. Simple regler osv. Jeg kommer tilbage til det. Og så skal man have metoder til at nedskrive resultater af gode eksperimenter. Patentlov er vigtig. Penge er faktisk informationsteknologi. Hvis man har lavet noget, som går godt, så kommer der penge ud af det. Det er et resultat, som er nedskrevet. Så jeg vil sige om spontan kreativitet. Nu har jeg snakket om det i civilisation, men det er jo intet imod, hvad naturen har gjort. Og naturen er, i hvert fald efter min opfattelse, et eksempel på spontan kreativitet. Og vi ved det jo godt, men prøv lige at tænke på, hvor fantastisk det er. Man har de her atomer, og så ved et tilfælde, så kan det lade sig gøre, at de forbinder sig i en DNA-streng. Og det her, det er en metode til at nedskrive resultaterne af vellykkede eksperimenter. Og fordi man har det, og fordi man har konkurrence, så begynder der at opstå avancerede ting, og til sidst så bliver det helt afsindigt avanceret. Så folk og biologer har jo så sagt, og efter Darwin, men det er jo egentlig ret simpelt, det er jungleloven, det er the survival of the fittest. Men gennem de seneste årtier er der nogle biologer, der har sagt, ja, det er rigtigt, men der er en vigtig detalje i det her. Det er the fittest af dem, der er bedst til at samarbejde. Næsten al biologisk succes drejer sig om samarbejde. Kig på mig. Med mine sorte sko og mit bankmands jakkesæt. 90% af cellerne, I kigger på her, er bakterier. 90%. Nu heldigvis er bakterierne mindre end menneskecellerne, ellers ville jeg ligne en gigantisk snotklat i et jakkesæt. Men det er faktisk rigtigt. Men hvis man så går ind og kigger på, hvad der sker inde i mine menneskeceller, som jeg trods alt har nogle af, så inde i dem er der noget, der hedder organeller. Og i dag tror mange biologer, eller de fleste biologer på, at de fleste af de her organeller, eller alle sammen, i virkeligheden er bakterier. Så det er nogle bakterier, som tilfældigvis kunne gøre noget for vores celler, og så fik vi kopieret ved et tilfælde deres DNA ind i vores DNA, så hver af vores celler er fuld af bakterier. Så jeg er virkelig en stor hob af bakterier i et jakkesæt, og jeg undskylder mange gange, men sådan er det. Men det er et eksempel på samarbejde. Og jeg vil tale lidt mere om samarbejde. Og det er vores samarbejde, og det er bare et eksempel, hvad der sker, når folks og organismer osv. samarbejder. Så mennesker har jo haft et forhold til ulve i lang tid, og det har sikkert ikke været særlig lykkeligt i starten. Det har nok været noget med, at der var en flok ulve, som boede ude omkring en menneskelig boplads, og så prøvede at nappe os en af gangen. Men så på et tidspunkt, så er der begyndt at opstå et samarbejde mellem mennesker og ulve. For eksempel er ulvene, de holdt vagt for menneskerne imod at få lidt mad og kødben osv. Og det fik nogle helt fantastiske konsekvenser, både for mennesker og for ulve. For ulvene blev til sådan nogen her. Der startede en civiliseringsproces.
Og det, der sker, det er, at når man samarbejder under konkurrence, så sker der en civiliseringsproces. Og det foregår nogenlunde sådan her. Du bager, og så kommer jeg ned til dig, og så siger jeg, jeg vil gerne have noget morgenbrød. Og så giver du mig noget morgenbrød, og så siger jeg tak. Og så giver jeg dig nogle penge, så siger du tak. Og du er så enormt flink ved mig, ikke fordi du kan lide mig, fordi du ved, jeg er en samling bakterier i et jakkesæt, men fordi du ved, at han også er bager. Og hvis ikke du er edderflink, så går jeg til ham næste gang, fordi han siger tak hver gang. Og det former vores mentalitet gradvis generation for generation. Og det vil sige, jo længere tid man har frivillige samarbejde mellem folk, jo mere fredelige og civiliserede bliver de, så kulturen bliver formet. Og samtidig så kommer der mangfoldighed. Og derfor så er vores grå uld nu blevet til 160 forskellige hundearter og varianter af dem. Og det fortsætter i en uendelighed. Og det er egentlig sjovt at tænke på, at det er en ulv. Og det bringer så til en anden interessant historie for biologien, nemlig hvordan vi bankede neandertalerne. Og det er en virkelig en underlig historie, fordi neandertalerne havde boet i Europa omkring 400.000 år. Og lige for at sætte det perspektiv, så siger man, at homo sapiens er omkring 160.000 år gammel. Og for 30-40.000 år siden, så kom de her fyre op, og så mødte de dem der. Og lige for at forklare, hvordan de var. De her havde større hjerner, de havde større muskler, de lignede olympiske vægtløfter eller sværvægtsboksere. Og det her, det var nogle ranglede neger. Så de her ranglede neger, de løber så ind i de her folk, som er totalt tilpasset til det barske klima i Europa, og har boet der i flere hundrede tusind år. Og så efter omkring 10.000 år, så trænger de dem her ned i Spanien, og så ned til Gibraltar, så er de gone. Bortset fra, at de efterlod 1-3% af deres DNA i vores. Så hvad går den historie ud på? Hvis man spørger sådan en, som tænker ligesom Jared Diamond, så er det noget med ressourcer. Det er fordi, der var, måske kunne de ikke tale. Men det, man har fundet ud af, at man, ved at analysere deres DNA nu, har man fundet ud af, det er helt overvejende sandsynligt, at de kunne tale. Måske var det noget andet med deres læge. Måske var det ikke tilpasset til klimaforandringer. Det lyder helt bøvlet, fordi ja, det var det jo. De havde levet gennem flere istider. Nej, den gode forklaring, det tror jeg, man finder, når man kigger på deres bosteder. Fordi de her, de havde altid ting, som de kun kunne finde i den umiddelbare nærhed. Men de her, de havde ting, som kom fra mange hundrede kilometer væk. Ergo, de handlede med hinanden. Og når de handlede med hinanden, så udvekslede de idéer. De kunne forme militære alliancer, de kunne udveksle informationer. Så i virkeligheden er det vel bare historien om Nordkorea og Sydkorea for 30-40 år siden, hvor de her, de var kreative, og de her var ikke. Og det var en tilfældighed formodentlig. Det kunne lige så godt være, at neandertaleren var begyndt at handle med hinanden før homo sapiens, og så var det dem, der havde vundet det der slag. Nå, det slutter. Alting slutter. Det gør også mit indlæg i dag heldigvis. Selvom jeg godt kan lide at stå her. Og det har nogle forskellige årsager. Jeg vil lige opsummere det. En af dem er sådan en rent teknisk ting, som jeg synes er ret vigtig. Det er noget, der hedder cost disease. Det er beskrevet først på en god måde, i hvert fald af en økonom, der hedder Baumol. Og det drejer sig om produktivitetsudvikling i det private og det offentlige. Og det her, det er en kurve, som viser, hvordan den er i Danmark, og det viser, at primary services har haft enorm, primary production har haft enorm produktivitetsvækst, secondary noget mindre, private services mindre, men stadigvæk vigtig, og public services ingen overhovedet. Og man har lavet tilsvarende undersøgelser i England, og jeg har læst en del materiale fra McKinsey Global Institute, som er McKinsey's Research Institute. De rådgiver omkring 50 regeringer i verden om produktivitet, og de skriver også det samme. Der er typisk ikke nogen produktivitetsstigning i offentlige services i noget land. Og det giver et teknisk problem, fordi lønstigningstakten på lang sigt er den samme i det offentlige og det private. Og derfor, hvis det offentlige leverer præcis de samme ydelser hver år, så vil de optage en større og større del af bruttonationalproduktet. Så enten må man så hæve skatterne altid, hele tiden, hver år, for evigt, eller også må man optage lån, eller også må man lave nedskæringer med hyl og skrig osv. Og det der er nok til at give vores civilisation et kæmpe problem, medmindre vi kan skaffe kreativitet i offentlige services. Det er en ting. Det kan, civilisation og kreativitet kan også slutte på andre måder. Vi så nogle af dem her. Vi så forbud mod sejlads og handel fra den kinesiske kejser. Vi så forbud mod viden og eksperimenter.
forbud mod mode, luksus og livsglæde. Det var Firenze. Og så er der jo François Hollande. Brandbeskatning, forbud mod arbejde. På visse tidspunkter i Frankrig, der har jeg læst, at politiet kørte rundt om aftenen for at se, om der var lys i kontorerne, så de kunne uddele bøder, hvis folk arbejdede mere end de der 33 timer, eller hvad det var, de måtte. Den slags ting, der vil altid være mørke, men der vil altid være nogen, der prøver på at slukke lyset, og derfor er det meget vigtigt, at vi har nogle escape clauses, hvor vi så bare kan tage nogle andre steder hen. Hvis jeg skal opsummere noget af det her, så vil jeg sige, at decentralisering tror jeg er meget vigtigt. Og jeg tror, at EU har været rigtig godt til at skabe basis for handel og interaktion og folkebevægelse, men det er meget farligt, hvis det begynder at harmonisere. Vi skal passe på, at vi ikke bliver super dannede og super harmoniske, og samtidig af samme årsag mister vores kreativitet. Noget andet er, at vi skal gå fra ekspertvælde, som er en form for topstyring, til crowdsourcing. Og der har jeg en masse teknikker fra IT-virksomheder og internettet, som bruger App Stores, innovationskonkurrencer, lægge data ud, så enhver kan analysere og kommentere det, lave sociale kontrakter. Sociale kontrakter, det er for eksempel, hvis man har en social opgave, i stedet for bare at ansætte nogen til at løse den sociale opgave, så laver man en kontrakt, hvor man siger, vi ved ikke, hvordan den skal løses, men vi betaler så også meget for dem, der kan løse den så også godt. For eksempel folk har siddet i fængsel, de kommer ud, så laver de nye kriminalitet og kommer ind igen. Hvad koster det samfundet? Så siger man, okay, hvis der er nogen, der kan løse det billigere, end vi gør det i dag, så får de nogle penge for det. No cure, no pay. Og så er der private firmaer, der byder sig til. Samme kan være med behandling af narkomaner osv. Så social futures, eller sociale futures, det er, når man laver en vedemålskontrakt på, hvordan et eller andet vil forløbe. For eksempel virksomheder, der vil lancere et nyt produkt, de har så et budget med, at der vil sælge 100.000. Og så laver man en intern kontrakt hos personalet, så kan de byde. De kan så vede på, hvor mange der rent faktisk sælger. Og det er meget, meget ofte, det er ekstremt informativt. Så når regeringen kommer ud med en ny lov, og de siger, at den her lov, den vil føre til sådan og sådan, så kan man jo lave en vedemålskontrakt, så kan hele befolkningen de så vede med hinanden om, hvad rent faktisk resultaterne vil blive. Og det kan jo så give en tidlig indikation om, det vil lykkes eller ikke vil lykkes. Jeg synes, transaktioner er vigtigere end ressourcer, hvis man vil have et kreativt samfund. Jeg vil lige give et eksempel. Hvis man nu tænker sådan spontant, måske uden at tænke dybt over sagen, hvordan får vi mere kreativitet, så vil man sige, at vi må lave nogle væksthuse. Vi må lave nogle huse, hvor unge virksomheder kan komme ind og sidde sammen og starte op. Og så må vi have, alle mennesker skal have mere uddannelse og flere penge til forskellige ting, som er kreativitetsfremmende. Og noget af det kan være rigtig godt. Men jeg tror, det er vigtigere at tænke på, hvordan bliver det let for os at lave transaktioner med hinanden. Win-win transaktioner, ligesom den med bæren. Hvordan gør vi det pære let og super attraktivt? Så opstår kreativiteten uplanlagt, spontant. Og så vil folk selv bygge deres væksthus og selv finde ud af deres uddannelse osv. i nogen udstrækning. Det er ikke et enten eller, men jeg tror, man skal tænke mere i transaktioner end i ressourcer. Og så er det sidste, oplødning af uddannelse. Jeg refererede tidligere til den her om kloge hænder. Der er en tendens i hele Europa og i øvrigt i Vesten til, at vi bliver overuddannet. Og jeg har set noget statistik, som viser, at i Europa, de lande, som har højst gennemsnitsuddannelse, har højst arbejdsløshed. Og jeg har set det i Tyskland, de lande, hvor folk har mest uddannelse, har højst arbejdsløshed. Jeg har set det i Schweiz, de kantoner, hvor der er mest uddannelse, er der mest arbejdsløshed. Vi overuddanner, vi har for få mellemuddannelser, for få praktiske uddannelser. Og vi skal prøve på at opløde det, så uddannelse mere enkeltkurser. Og jeg har sådan nogle kæpheste i den forbindelse, de står i bogen, men jeg vil lige nævne en der. Hvorfor kan man ikke blive blikkenslager på DTU? Hvorfor kan man ikke læse til kok på det, man kalder landbohøjskolen? Hvorfor skal vi have den sondring mellem at være akademiker og tekniker og håndværker? Hvorfor er det ikke bare kurser? Og hvorfor skal man sidde 12 år på skolebænken og så gå ud og tage 5 år mere på en anden skolebænk, inden man begynder at lave noget? Jeg tror, det er forkert. Jeg tror, man skal ud og lave noget tidligere, og så løbende i sit liv tage små uddannelser som enkeltkurser. Og man kan få dem gratis fra Harvard og MIT osv. Du sidder og smiler. Du kan blive Harvard graduate gratis, hvis du bare består en eksamen derfra anytime. Så jeg vil slutte med det her quote fra Albert Einstein, som er helt del klogere end mig. The gift for fantasy has meant more to me than my talent for absorbing positive knowledge. Med andre ord, vi skal leve af kreativitet mere, end vi skal leve af viden.
Mange tak for tålmodigheden. Kan I høre mig? Ja. Vi vil gå over til Martin. Ja. Skal han også svare? Også optaget til video, der kommer ud på internettet. Skal I lige være klar over det. Men inden jeg går... Vi skal jo have den på køre. Okay, jeg kan spørge dig i mellemtiden. Inden jeg går ud til salen, så har jeg et spørgsmål til dig også, og det er... Igennem de sidste 3-4 år, så har der i både aviser og i akademiske tidsskrifter her i Danmark været sådan en debat om det her med vores forspring i Vesten, hvor det, der bliver diskuteret, det er, var det kristendommen? Og vi har så haft mange ledende debattører til at slås frem og tilbage i mange år. Nogle siger, jamen det var kun på grund af kristendommen, og andre siger, jamen kristendommen var bare den mindst ringe religion. Efter sådan en tysk religionshistoriker er der blevet brugt det billede, at to mænd skal løbe om kap, den ene med en 10 kilos lænke, den anden med en 20 kilos lænke. Så kommer ham med 10 kilos lænken først i mål og siger, se hvor god min lænke var. Men hvad med dig? Har du nogle tanker om kristendom og kreativitet? Det er sjovt med mikrofonen her. Men, ja, det har jeg. Men det er ikke eksakt viden. Kristendommen kom jo i to hovedformer i Europa. Den kom som katolsk og protestantisk. Og i starten var det jo kun katolsk, så katolikkerne de fik overbevist... tyskere og vikinger og så videre om, at de skulle være kristne. Og så gik der et stykke tid, og så gjorde de oprør mod det. Det startede i Tyskland, og vi hoppede med på det. Og det tror jeg hænger sammen med både den forhistorie, vi har haft, hvor vi sejlede så meget i små bit både ude i hele verden. Det er jo fuldstændig dybt fascinerende, hvor langt de sejlede, både danskere, nordmænd og svenskere, som roede helt ned til Tyrkiet og sådan nogle ting. Men det har formodentlig også noget at gøre med de religioner, vi har haft før, som var det, man kalder de germaniske religioner, som betonede individuel præstation i stedet for underkastelse og ydmyghed. Så man havde en mentalitet om, at vi kan, vi vil, hvor vi tør osv. Den var lidt uforenelig med det der med, at man skulle underkaste sig i den katolske kristendom, og så lavede vi vores egen version. Og den har sikkert både været positiv og negativ, altså positiv på den måde, at det er et klister, som holder folk sammen i et fællesskab, og den stiller også nogle krav, om man skal opføre sig ordentligt og sådan nogle ting. Men det har også været negativ på den måde, det har været repressivt, men det har været langt mere repressivt i de katolske områder. Og nu har jeg ikke taget et kort med det, men altså, der er ikke mange katolske områder, som ligger i spids med kreativitet. Vi bringer mig i øvrigt til det her andet, det er, at det var... Altså Vesten, da Vesten begyndte i 1450 virkelig fik sit take-off og begyndte at erobre verden, det udgjorde kun 10% af verdens befolkning, havde 3% af verdens landjord, og på 10 generationer erobrede det 80% af landjorden og 85% af verdens økonomi. Så det var meget få mennesker, men i virkeligheden så var det jo England, der kom til at dominere helt. Og det var jo altså 0,3%, så vidt jeg husker, af verdens befolkning. Så det er protestanter mest, og i øvrigt blandet med jøder, men altså, dem var der jo meget få af, som gjorde det. Har vi fået den her til at virke? Ja, det har vi. Godt. Husk at sige jeres navn, og hvis I har meget lange spørgsmål, så fang Lars bagefter. Nej, hvad mindre? Okay. Ja, får lige en mikrofon. I den sammenhæng, der må det være meget relevant, fordi jeg har kigget lidt på det. Jeg er teolog. Munkevæsenet, altså klostrenes betydning i middelalderen for innovation i hele Europa, inklusive England. Ja. Det er jo lige de områder. Det er alle steder, hvor der kom udvikling, det var fordi, det skete omkring klostrene. Ja, altså Rom, og det har jeg jo så ikke sagt her, men det står der noget om i bogen, at Rom efterlod jo nogle fælles standarder. De efterlod fælles måleenheder, fælles kalender, veje og så videre.
men de efterlod jo også det latinske skriftsprog, og de eneste, der rigtig kunne skrive, det var munkene, så munkene blev videnscentre, og nu snakkede jeg om, at noget af det, der skal til, det er en metode til at nedskrive resultaterne af vellykkede eksperimenter. Og det var jo meget ofte munkene, der gjorde det, så det er korrekt. Og det har jeg, og lige nøjagtigt det har jeg ikke skrevet i min bog, men det er korrekt. Jeg hedder Thomas Dyrby. Jeg vil spørge, hvor er vi så? Står vi så med det ene ben i graven som kreativt center, eller kører vi stadigvæk mellem dine pile, der hopper op og ned? Det jeg tror sker, det er, jeg tror ikke, det kan lade sig gøre for Vest. Altså, hvis vi tænker negativt, så tænker vi ved at kvæle os selv på grund af bagmåleffekten og negative attityder og alt for høje skatter og sådan nogle ting. Og så siger man, okay, nu kollapser det helt, og vestlig civilisation, det ryger ind i historiens berømte skraldespand. Det tror jeg ikke kan ske, men jeg tror, der kan ske et udskillingsløb, så nogle af nationerne falder fra. Og den, jeg synes er spidskandidat, det er Frankrig. Og jeg synes, Frankrig, de har sagt, Argentina er smadret god samfundsmodel. Lad os prøve at kopiere den i alle detaljer, og så se, om vi kan komme lige så langt ned. Da Argentina var, mellem 1900 og 1947, var Tyskland og Argentina, det var sådan skiftet til at være over den anden. Og så besluttede argentinerne at gå den samme vej, som Frankrig nu går, og de er lige blevet overhalet af Botswana på det økonomiske BNP per capita. Så for det, der vil ske, det er, at altså, verden, folk bliver mere og mere mobile, og folk de vil søge derhen, hvor det er let at agere som kreativ. Og så vil andre lande de vil komme i større og større problemer. Slags netværkeffekt, ligesom man ser i teknologivirksomheder på internettet. Ja, jeg hedder Frederik Madsen. Jeg vil spørge, om du ved, om de her teorier de også gælder for virksomheder? Altså man kan tænke sig for eksempel McDonald's, som er sådan en virksomhed, hvor alting er ens i hele verden. Og så kan man sammenligne med det norske Orkla, hvor man har mange forskellige brands og mange forskellige virksomheder inde i virksomheden, som mere eller mindre konkurrerer med hinanden. Altså, jeg er ikke helt sikker på, at det jeg svarer på nu, det du spurgte om, men det kan du så fortælle mig, men de problemer, som sker i organisationer, er generiske. De sker i civilisationer, de sker i velgørende organisationer, de sker i kirker, de sker i virksomheder. De sander til alle sammen. Og nu har vi en teolog her, så jeg er sikker på, at vi bliver enige om det, jeg kommer til at sige nu. Det var, at kristendommen, i Rom, da den startede i Romerriget, der var det nogle langhårede, velmenende hippier, som gerne ville noget godt og var villige til at gå i døden for deres sag. Og de havde ingen magt. Og så fik de magt og blev en institution. Og efter de blev en institution, så begyndte de at bygge Peterskirken og paladser, og så solgte de aflastbreve, og de begyndte at sælge jobs, så man kunne købe et job i kirken osv. Så de blev korrumperet og forstenet, hvad der i øvrigt var det, som noget af det, som protestanterne gjorde oprør imod. Så det sker også i virksomheder. Men det, der så sker i erhvervslivet, det er selvfølgelig, at der er konkurrencepres. Og det er det, der er problemet nogle gange i det offentlige services, er, at folk, der laver offentlige services, er dygtige og velmenende og hårdt arbejdende osv., men der er ikke noget konkurrencepres. Og derfor så har man ikke det der pres, som gennemtvinger forandring, som man har brug for. Var det det? Halt. Okay. Vi tager den bagefter, så. Andre spørgsmål? Jakob Sølling, jeg vil spørge om, de europæiske byer igennem middelalderen var også præget lavsvæsenet, som jo sad på altså monopoler omkring håndværk og sådan noget. Kunne du fortælle, hvad for en effekt du synes, det har haft? Det har måske været værre andre steder. Det kan forklare, at Europa har gjort det godt, men det er i hvert fald ikke konkurrence. Nej, det har haft en klart negativ effekt. Altså man havde inden for den typiske, selv typisk borgerlige miniland, der havde man så landejere, og man havde lavsvælde og frimure og kirken osv. Så var en række forskellige magtkoncentrationer, som var i kamp mellem hinanden. Så det var jo ikke de perfekte kreative samfund, men det var nok til, at kreativiteten kunne overleve. Det egentlig, min hovedkonklusion med det her, det var, at kreativiteten opstod, men den blev ikke slået ihjel, selvom folk forsøgte på det. Og den blev ikke slået ihjel på grund af, at det var decentralt. Ja, Ole, det er bare en ganske kort kommentar.
med nogle erfaringer fra lederkurser for offentlige ledere. En af de ting, de ikke kunne lide, man sagde til dem dengang, jeg skal sige, jeg sluttede med det i 96, for jeg tror, det ændrede, det var, I tror ikke, at I kan dø. I tror ikke, at I kan dø, og det bliver jeres problem. Folk på Tulip ved, at de kan dø. I tror, I ikke kan dø. Vi kommer til at sande en dag, og det tror jeg er kommet nu. Ja, altså, det er jo helt klart, vi er nået sådan et pressure point. Og det er så noget andet, jeg ikke har sagt nu, men jeg mener, hvis vi tager en meget simpel beskrivelse af den politiske situation i det typiske vestlige land, inklusiv Danmark, så har man strammere og slappere. Og slappere, det er folk, der mener, at vi kan godt fortsætte. Vi sætter bare skatterne op og uddeler flere penge, og det skal nok gå osv. Og bagmåleffekten er ikke noget problem. Og så har man strammere, og så siger, at det går altså ikke. Og lige i øjeblikket, der har vi, selvom det er formelt en vestorienteret regering, så er de nu agerer de som strammere. Så siger jeg, at vi skal have højere pensionsalder, og vi må droppe efterlønnen, og folk skal ud og lave nyttejobs osv. osv. Og så vinder man noget tid, og så er den gal igen. Og det, de her ting, de vil bare melde sig igen. Og det er det der, jeg sagde, hvor man går mellem tilsanding og opløsning. Så vi har brug for noget mere langsigtet, og det er den mere langsigtede efter min opfattelse, og vi kigger på hele grundstrukturen. Og en af de ting, en af de mange ting, vi skal kigge på, det er at komme væk fra ekspertvalg og så lægge beslutninger ud mere til folk. Vi skal decentralisere. Og så nogle gange så snakker om det, man kalder en App Store-stat. Vi har historien om, hvordan Apple bankede Nokia. Så Nokia, de havde en telefon, hvor alting på den telefon stort set var lavet af deres egne folk. Og så kom Apple og sagde, vi laver en telefon, men vi laver en App Store, så alle kan lave applikationer til den. Og i løbet af 3 år, så havde de 400.000 applikationer, tror jeg. Jeg tror, det faktisk var med. Som var blevet downloadet 40 milliarder gange. Og det bankede Nokia fuldstændig. Så jeg tror, vi skal kigge på, vi vil gerne have, at alle mennesker de har gratis uddannelse, de har gratis sygesikring. Og de har gratis alt muligt, og det er fint. Det, sådan skal det være. Der er der bred enighed om, at sådan skal det være. Men det behøver ikke blive leveret af statslige monopoler. Det kan, man kan jo lave en statslig app store, og så er der en tusindvis af virksomheder, som i konkurrence med hinanden producerer det. Og det er der masser af eksempler på rundt omkring i verden. Der er nogen, der har lavet dele af det. Der, hvor jeg bor i Schweiz, der bruger samfundet nogenlunde det samme på sygesikring, som man gør i Danmark. Men nu sagde jeg før, at jeg boede 20 år i Danmark og 20 år i Schweiz. Believe me, det er bedre i Schweiz. Det er markant bedre. Der er ingen ventetider. Servicen er langt højere. Hvis man går til læge, og man skal have noget medicin, så får man medicin. Man skal ikke gå ned og købe det osv. Fungerer langt bedre, fordi der er konkurrence. Jeg har en kone, som har født 2 børn, et i Danmark og et i Schweiz. Og i Danmark der var 3 mennesker til stede, og der var komplikationer. I Schweiz var der 9 mennesker til stede, da hun fødte. Bagefter kom der en fotograf ind, tog billeder med hende og hendes barn og familien og bla bla bla. Og da hun tjekkede ud, så kom hele staben og gav hende indrammede fotos og skrev under alt, der har været. Hvorfor? Fordi de er under konkurrence. Og det er vigtigt. Hvad siger du? Mit navn er Christian Hall. Jeg har et spørgsmål omkring finansiering. Du nævnte omkring de Medici-familien, altså som var meget velstående og var i stand til at kunne bringe kapital frem til de gode idéer. Og man kan vel også sige, at nu i Vesten har vi de her meget likvide finansmarkeder, som er i stand til at kunne finde frem til venture, altså venture kapital, kan finde frem til de gode biotech-firmaer osv. Ligger der ikke også det som en del af forklaringen på, at Vesten kom foran? Og kommer du dybere ned i det i bogen? Det gør jeg faktisk ikke. Men kapitals rolle har jo ændret sig en del, specielt de senere tid, så Der har været tidligere i vores tid, var kapital meget afgørende. Det er derfor marxisterne med en af de mest fantastiske marketing-genistreger i verden kaldte vores samfundsform for kapitalisme. Men i dag er det jo idéer, der tæller. Altså de fleste mennesker, som bliver stenrige i dag, havde ingen kapital, men de havde idéer. Så vi har faktisk, på grund af den teknologiske udvikling af de idéer, der er blevet vigtige, så kommer kapitalen ligesom af sig selv. Men jeg ved ikke, om de spørgsmål gik på, om der var meget løs kapital dengang i forhold til nu. Jo, i nogle samfund, der folk har ikke nok opsparing, som de tør tage risici med. Så de sætter bare pengene i banken, og så er der så nogle andre, der låner pengene fra banken og tager risici med de penge. Det er sådan nogle ting, jeg gør for eksempel. Nogle gange brænder fingrene indimellem. Jeg mener, at det er vigtigt, at man strukturerer det sådan, at
folk, der har idéer, de kan eksponere dem til alle og enhver, så alle og enhver har mulighed til at byde sig til med kapital. Og hvis staten bruger det meste af sit budget på det, jeg kalder App Store-struktur, det vil sige, at de garanterer, man får kuponer. Du får kuponer til uddannelse, du får måske kuponer til 15 års uddannelse, du må selv om, hvordan du vil gøre det. Og så er der tusindvis af private virksomheder, som byder den der uddannelse. Så bliver de penge, det bliver jo til, det er faktisk venturekapital. Og det vil så skabe tusindvis af virksomheder, og nogle af dem vil få enorm succes, andre vil gå konkurs. Så vi skal prøve at se, om vi kan gøre meget mere af statens midler til venturekapital indirekte. Okay, vi skal til at runde af, men vi når lige et spørgsmål her. Mit navn er Peter Høngård Andersen. Jeg har, det er godt nok to spørgsmål. Det ene er historisk, og det andet er nutidigt. Okay, hvorfor blev den centralisering, der foregik under enevælden, hvorfor slog den ikke kreativiteten ihjel i Europa? Og det andet er, hvorfor fungerer venturekapitalmarkedet så meget bedre i USA? Enevælden, du tænker på den danske enevælde, eller hvad? Ja, altså det var jo så forskellige. Jeg skal lige sige, det var jo ikke perfekt. Det har jeg jo sagt før, at middelalderstaterne var ikke perfekte. De havde nogle af dem havde tyranniske enevælde, andre var mere det man kalder borgerlige. Og nogle af dem havde altså meget dominerende handelsstænder og så videre. Så det var jo ikke perfekt, men det fik lov til alligevel at udvikle sig. Så nogle af de ting, der skete, var helt klart hæmmende. Ligesom jeg siger, at religion i nogen grad kan have været hæmmende, og katolsk religion sikkert i høj grad har været hæmmende. Så det var bare, altså det var hæmskoer, men det var ikke nok til at dræbe kreativiteten. Vil du svare på det med venture capital? Ja, det er jo så en, jeg kan svare det langt og kort, men jeg laver det kort, så vil jeg sige, ham der, Carol Quigley, hvor jeg viste landkortene før om, hvordan civilisationer udviklede sig. Han sagde noget andet, som var meget interessant. Han sagde, at civilisationer de udbreder sig geografisk, og de er altid mest dynamiske i randområderne, og de sander først til der, hvor de kommer fra, hvilket er sådan ligesom scary, fordi det er sådan right here. Og USA, og specielt vestkysten i USA, og så det der senest er blevet vestlig, og så i øvrigt så er det nu ved at brede sig til Asien, og den asiatiske fortolkning af vestlig civilisation, som vi ser i Singapore osv., er altså hyperdynamisk. Så det har nok noget at gøre til dels med tidspunktet, at de har en anden mentalitet i USA. De har meget mere, vi kan, vi vil, vi tør mentalitet, og vi har mere, ja, men vi er jo ved at ødelægge verden, og vi er nogle skurker, og vi er kun blevet rige, fordi vi har taget fra andre, og lad os udslette os selv, og sådan nogle ting. Og det kan godt være om 100 år eller 200 år, at de går rundt sådan der i USA, men det gør det altså ikke nu. Så det er en mentalitet, de har. De har sådan en nybygger western mentalitet. Og hvis man ser westernfilm, det var ikke ret lang tid siden, de var rundt på deres heste med deres pistoler og så videre. Så jeg tror, det er en stor del af det. Kultur, med andre ord. Meget interessant, Lars. Jeg havde en bekendt, der for nylig fortalte mig, at der er sådan et mønster i visse Hollywoodfilm, for eksempel The Last Samurai, kender I den? Tom Cruise kommer til Japan og bliver samurai på et halvt år, så er han en bedre samurai end japanerne. Og ifølge min ven her, så er det kun i amerikanske film, man ser det her mønster, at en amerikaner, der bruger 6 måneder på et eller andet, er lige pludselig bedre end folk, der har brugt hele deres liv og er født ind i kulturen. Men vi når desværre ikke mere, så jeg synes, I skal give Lars en hånd. I kan købe Lars' bog til tilbudspris for Gyldendal ude i receptionen. I skal bare give jeres navn og adresse, så sender Gyldendal en faktura. Og Lars har lovet at blive hængende et par minutter, og hvis der er nogen, der har længere spørgsmål eller lignende. Tak skal I have. Jeg skal lige sige, jeg har hørt fra forlaget, at prisen bliver tredoblet det næste oplag.